I denne video vil jeg prøve at forklare, hvordan man beregner rumfanget af en kasse. En kasse, det kan være en hvilken som helst figur, som er firkantet, og i alle hjørner har rette vinkler. Den behøver ikke være lige lang på alle sider. Det vil sige, en kasse kan også godt se sådan her ud. Når det er sådan, at vi skal beregne rumfanget af en kasse, så er der 3 mål, vi skal bruge. Nu prøver jeg lige at gøre kassen lidt mere rummelig. De 3 mål, vi skal bruge, det er bredden af vores kasse. Det er herfra dertil. Det er højden af vores kasse. Og det er længden af vores kasse. Formlen for at beregne rumfanget af en kasse, det er V er lig med højde gange bredde gange længde. Og V, det står for volumen. Vi prøver at sætte nogle mål på. Vi siger, at den her kasse, den er præcis 10 cm høj, 10 cm bred og 10 cm lang. Så er V altså lig med 10 gange 10 gange 10. 10 gange 10, det giver 100 gange 10, det giver 1000. Og vi har målt det hele i centimeter. Ergo er der inde i vores kasse 1000 kubikcentimeter.